Ikke mere nu, nej. Jeg har ikke flere med i dag, skal jeg? Har jeg spist dem, der var? Hvad er der, Vendy? Væk dig ned, Mira, fordi ellers så bliver du ventet og knækker halsen. Ah, må dog. Det er okay, tøser. Men der er kun én tøs. Men der er sgu lidt en tøs. Det er en tøs-dreng.